Både brøk og procent viser en andel af en helhed. Hvis man for eksempel har brøken 40 hundrededele, betyder det, at man har en andel på 40 ud af en helhed på 100. 40% betyder også 40 ud af 100. Da både brøk og procent viser en andel af en helhed, er det muligt at omskrive en brøk til procent. Hvis man vil omskrive en brøk til procent, har man to muligheder. Man kan forlænge brøken til 100-del, eller man kan dividere tæller med nævner. Vil man forlænge en brøk til 100-del, skal man forlænge, så der står 100 i nævneren. I eksemplet her har man forlænget brøken en fjerdedel med 25, da 4 gange 25 giver 100. Hvis man er i tvivl om, hvad man kan forlænge med, kan man dividere 100 med nævneren. Når nævneren er 100, vil tallet i tælleren svare til procenttallet. Vil man dividere tæller med nævner for at omskrive brøken til procent, skal man huske at gange tallet med 100 bagefter for at få resultatet i procent.